Verden bliver hele tiden mere og mere globaliseret, og derfor er det oplagt, at man vælger at tage et studieophold i udlandet. Vidste du, at der i Danmark er en lang række muligheder, hvis du ønsker at studere i udlandet? Som dansk statsborger har du ret til en videregående uddannelse, som staten betaler for. Der har aldrig været bedre økonomiske muligheder for danske studerende. Det kan være svært at forlade sine trygge og faste rammer i Danmark. Det kræver noget at sige farvel til sit netværk og skabe sig en tilværelse i et andet land. Men det er sådan, du får de bedste muligheder for at skabe et unikt internationalt netværk og ikke mindst minder for livet. Der er så mange fordele ved at studere i udlandet. Dine sprogkundskaber udvikler sig til et nyt niveau. Du styrker din personlige udvikling af en anden kultur. Og du booster din faglige udvikling og får nye input, som gavner dine fremtidige muligheder. Jeg har selv taget et studieophold i udlandet, og det har givet mig nogle kompetencer, som jeg har kunnet bruge i min karriere. Derfor håber jeg også, at andre vil gribe muligheden. Fordi det handler om vores hverdag. Stem på Venstre, og gerne personligt på mig.